Måske kender I mig bedre som dragekrigeren. Wow! Der er intet ved dig, der siger drage eller kriger. Men hvad? Nå, men bare den mægtigste formskiftende troldkvinde. Kameleonen! Det er ligesom en privat samtale, vi har her. I nat nedlægger vi kameleonen. Jamen, så kom og tag den. Nej, kom ikke og tag den! Skudji! Skablam! Røj, røj!